Ej, hvad så YouTube? Jeg hedder Mathias, og mig og min ven Emil, det samme der recorder. Det er mig, ja, tak. Vi starter en, vi starter en let's play. Det vil vi beslutte os for at gøre i lang tid. Og så hvis jeg gør, så gør vi det selvfølgelig på dansk. Ja. Ja, vi brugte lidt tid på at finde ud af, hvad spil vi skulle bruge. Og ja, det blev så Minecraft, som I så også kan se jo. Vi beslutter os om Minecraft. Der var simpelthen så mange muligheder, så siger vi, tja, Minecraft. Der er nok ikke ret mange, der gør Minecraft dansk. Vi søgte faktisk også, vi søgte faktisk også på YouTube. Kun én, tror jeg. Ja, så det synes vi lige, der manglede. Så siger vi, det er jo da lige godt forsøg jo. Ja. Fordi, ja, det bliver godt. Ja. Altså, ja, lad os starte med 103. Ja. Det er nok meget uheldigt. Der er nogle svampe, kan jeg også lige så godt tage. Svampe? Ja. Mad? Ja, det ved jeg da godt, altså ikke så vise Minecraft, ved du? Nej. Jamen, jeg skulle lige være sikker. Fordi når nu vi bliver invaderet af 1000 zombier, så er det meget godt, at jeg har noget mad. Men er det egentlig sådan, at man kan finde både brune og røde svampe? Op på land, eller skal man finde de røde, eller... Nu fandt jeg så brune, så det må så være de røde. Skal man så finde de røde nede i caves? Jeg har faktisk aldrig Otter. Fundet dem. Uden at de var i caves. Det har jeg faktisk aldrig lige lagt mærke til. Godt hvad du har ret i noget der. Nå. Hey, der er også Victor. Meget undskyld. Hvad nu? Der er lige nogen, der synes, vi skulle ringe til mig på Skype. Måske skulle jeg have sat den på, vil det ikke forstyrres. Ja, det er nok en meget god idé. Skal jeg gøre for det nu, eller bare lade os med ingenting? Bare gør den nu. Uprofessionelt, som sagde Nemi. Ja, det må du også meget undskyld. Der kommer lige en lille forstyrrelse her. Ja, jeg hedder jo så som sagt Emil. Meget spændende. Egentlig ikke. Hvor fanden er du henne nu? Jeg er ved at udlægge et træ. Hvor er du henne? Seriøst, jeg ikke siger, hvor alt det regn. Åh, det er du. Lige meget. Ja, det er pisse irriterende. Fed måde at starte dagen på. Ja, ja. Bare regn. Men det er jo ligesom i Danmark. Ja, sommerferien. Ja, hold kæft, hvor har det regnet meget hjemme hos mig. Det har ikke været specielt godt vejr, faktisk. Ej, det... der er sugarcanes, dem tager jeg lige. Du er ikke med dig, mand. Lortederkop. Kom, Emil! Hæfter mig! Jeg skal lige have de her sugarcanes, jeg kommer lige om 2 sekunder. Emil! Jeg er på vej, slap af. Jeg skal lige have noget meget vigtigt. Så går der modstand. Så går Kung Fu Panda på den, Emil. Se, prøv at se. Ja, prøv at se min seje panda her. Kung Fu Panda, mand. Fucking overpower. Så du lige, hvor meget den spider der fik oven? Hvis du har noget liv? Et halvt. Nej, så får du ikke noget. Hey, fuck dig. Tror du ikke, vi er ved at have nok 3? Hvor meget har du da? Jeg har 17. Jo, jeg tager lige det 3 her med. Fordi der bliver altså snart mørkt, og så er vi sådan lidt på skideren. Det er mørkt, Emil. Det var en grund til at kunne angrebe den der edderkop der. Nå, ja, fair nok. Nå, jeg laver en workbench og begynder at skaffe noget sten og noget, tror jeg. Okay. Men altså, skal jeg så bare lave et lille skur, eller hvad? Det ved jeg ikke, ja, vi kan også bare hakke os ind i... Ja, så det er nok en bedre idé, så. Ja, ikke? Jo. Vi finder lige et sted. Kom. Der skal jeg forfølge også dig. Det. Hvis nogen af jer ikke har lagt mærke til det, så er Petterberg. Hvis ikke ved, hvad det er, så google det. Ja, det skal man vide, det er et must. Det skal man vide, ja. Ja, og vi har simpelthen ikke tid nok til at lige forklare det. Hey, hernede, Emil. Vi tager sgu da her. Der var jeg lige ved slå. Ja, jeg slå. Tak. Hey. Jeg vil bare lade mig ind foran. Men det er jeg rigtig god til. Og se, nu havde det så været meget mere professionelt, hvis jeg havde lavet en pickaxe. Men ja. Hvis for helvede min her, så lader jeg... fuck, nu falder jeg ned i vandet, og nu smider jeg alt mit træ. Jeg håber selv, du kan skaffe noget nyt. Og hvordan fanden kommer jeg så op den? Ellers, jeg har en... nej, men det klarer du nok. Ja, ja. Jeg har træ. Ej, men det er fedt, og jeg bruger John Smith texture pack. Den skal man også næsten vide, hvad for en. Vi stiller jo en hel masse krav, så ja. Vi ved det godt. Ja, det er godt nok synd for jer. Men jeg laver lige hurtigt en hvad fanden er det nu? Workbench. Jeg har lavet en. Og det? Hvor fanden er den her? Den står lige der. Hvor? Lige der. Er det ikke? Nå, der. Lige ved siden af den. Tak. Ja. Det er en fordel at kunne se. Hey. Nå, okay. Jeg synes, du også lige hurtigt få sat nogle torches op, så folk de faktisk skal se. Jeg har faktisk 2 kul, der er kul års her lige nedenunder os. Hvad er det? Jeg har faktisk også et stykke kul her nu.
Så nu har jeg 8 torches. Ja, så kan folk også se, hvad vi recorder. Sådan der! Waste of torches. Hey! Ja, nu er der sådan, at man kan tage med på det stadig, ikke? Okay, ja, jeg begynder mig. Hvad? Bare giv mig en sten. Jo, du må godt få en sten. Åh, tak. Greb du den? Nix. Nå, så bliver du nødt til at gå ud af din workbench. Ej, helt ærligt, hvad? Det er helt ekstremt synd for dig. Ah, må den ikke gå. Jo, det håber vi. Fuck, men hvor holder man den? Det står, at greb den min texture pack. Er det ikke den samme, jeg har? Nej, jeg prøvede lige en ny en her. Nå, hvad hedder den? Ja, det er faktisk ikke huske, hvis nå, okay. Det var blevet, hvad jeg ved. Jeg tror, den hedder et eller andet. Realism. Nå, Realism Texture Pack eller sådan noget. Ja, jeg husker den der, der kører med den højeste opløsning, ikke også? Jo, den er i hvert fald rimelig høj, lad os sige det sådan. Jeg tror, er det ikke 252? Nej, ja, det er et eller andet med 60. Men 262 det gange 262, tror jeg. I må lige rette os, hvis det er, ja. I ved det. Det er mere end velkomne til. Vi bliver ikke fornærmet. Jeg gør. Nå, okay, jeg bliver ikke fornærmet. Spider-Man, jeg slår mig i hovedet med min skovl. Godt nok. Hvad er den henne? Nå, den drukner. Nå, lorte spider. Spider-Man. Nej, det er nok ikke nu, vi skal begynde at synge. Det er næsten sendt for, selv der nu end beslutter sig for at se det her. Især dig, Emil. Så er sådan en kæmpe stor fed panda, der bare... Hvis jeg begynder at synge, så... Så er en kæmpe stor fed panda, der bare begynder at synge. Ja, det er fandme synd for jer. Men det er nok ikke meget bedre, at der er sådan en stor fed pedobær, der begynder. Hey! Du har spurgt, så raver jeg dig. Undskyld. Ja. Det var lige på engelsk der for alle, hvis nu er nogen mindre, der ser der. Det tror jeg ikke, hvad jeg gør. Hej. Men jeg kan heller ikke lære på det for meget. YouTube. Ja. Ja, det vil ikke være godt. Så vil der ikke være flere Let's Play videoer. Så vil det slutte meget hurtigt. Ja. Så er det en af de hurtigste serier, nogen som har set så. Ja. Det vil ikke være godt. Nej. Det skal altså, ikke lige... I skal jo ikke miste mig, Mathias. Eller Mathias og jeg. Jeg skal altid sige sig selv tilbærest til sidst. Ah, fuck, jeg faldt ned. Ja, det er det, jeg gjorde. Men jeg skal lige lave en lille platform her. Eller et eller andet. Kan jeg lige så godt gøre nu, jeg au! Er nede, kan jeg ikke? Fuck dig. Lorte spider. Nå, det var ikke dig. Nå, nej, nej. Og så er Emil gjort kung fu bær på den. Ja, jeg er i gang. Den er bange for mig. Den dør nu, Mathias. Tror jeg. Nå, nej. Jeg var klar over lidt dyrme i sandet. Er det bare et smelt, der får det der? Nu er det godt, ikke? Ja. Det er egentlig, at jeg også tage den adretop der. Vise mig sådan en til suge, og så tjene en milliarder på den, siden den er så stor. Gør vi ikke det? Det var måske genialt. Ja, det synes jeg faktisk også. Det var ret hjertelig name. Ja. Hvad... Altså, alt er jo relativt selvfølgelig. Hey. Just saying. Hurra, vi giver den gas. Sæt dig spø... Nej, ikke synge, du har ret. Det går bare galt. Så, nu kan vi også komme op i vandet. Ah, creeper! Ah! Nej, den er i huset! Nej! Fuck. Nå, ja, så kan vi jo starte forfra. Ja. Nå ja. Ja ja, så har vi noget at bruge vores tid på. Okay, men så lad os bare tage et dulvet her, skal vi ikke? Hvor der er nu. Ej, nu ved jeg ikke, at det er flot. Ah, okay, så kan vi godt komme op. Det er så rigtigt. Jeg burde nok... Nå. Ja, okay, jeg begynder at... Ja, nej. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Nej, det ved jeg jo nok heller ikke. Nej. Nå, jeg kommer så fra Aalborg. Mathias der, han kommer i det mærkelige sted på Sjælland, men han er i København. Hey. Jeg bor sådan cirka, hvor langt er der? Der er vel 7-8 km fra Kalundborg. Hvis I ved, hvad sådan en by der er. Så langt er jeg med. Nå, du ved det godt, eller hvad? Jeg ved, hvor Kalundborg ligger. Ja, og så er du bare. Ja, men jeg har ingen idé om, hvor den der lille by, der du altid nævner, ligger henne. Det er også en, tro mig, det er en rigtig lille by. Nå, okay. Prøv at sige, hvad den hedder, så kan det være, der kommer nogen sådan mega sej. Åh, der bor vi. Og så, jeg kender dig. Ja. Åh, jeg kender dig. Ah, det skal nok være min fætter. Okay. Jamen, hvad hedder den, byen? Byen, den hedder... Voldbjerg. Det var lige med at huske det. Voldbjerg, det er min vej. Hvad fanden snakker jeg om? Ulveløs. Men der er to ulveløser i Danmark. Ulveløs? Ugger.
Uggerløs. Hov, nede i vandet. Uggerløs. Lige der. Uggerløse. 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 En indianer, du ved. Ugger, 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 ikke? Ah, uggerløse. Ja, uggerløse.